Folkens, velkommen til. I dag, der sidder vi inde på Sneeze. Med Cosmis. Og der er faktisk også en i baggrunden. Ja. Men han er igen. Men han er igen, fordi grund af nogle visse her. Ja, og det kan I også se, det får vi muligvis også, fordi vi sidder altså med psykopat-hack lige nu. Jeg har optaget, på min kanal optog jeg det hacks, og der fik jeg vand. Der er en enkelt beskrivelse, så jeg kan gå ind og tjekke den video ud, hvis I vil det. Men ja. Og som I nok ved, så fik jeg ban her i går på min seneste video, jeg fortalte jeg også. Men det var, der hackede jeg ikke. Det var legit endda, umiddelbart. Men der fik jeg 24 timer. Hvis han lægger det op, så dislike botter jeg ham. Ej. Jeg fik 24 timer, og det får jeg forhåbentlig også her. Fordi ellers er jeg done med min serie. Nå, jeg ved et gap, og så... Og vi styrer det på en måde lidt af en mærkelig årsag. Men vi vil i hvert fald jump, og så vil vi bare... Ja. Mike også fik et team, så han vil begynde at bare slå på mig en lille smule. Okay, nej. Så vi kan se alle de her streger her, de fører med hen til alle playersne. Okay, og så sådan... Okay, det er ikke så fedt det der. Så gør vi lige sådan her. Så bliver den... Nå, ja. Yeah. Rip gaps. Som I kan se, så har jeg ikke opgraderet noget med G endnu. Jeg samlede dem op. Gjorde du? Ja. Okay, kom så guys, vi havde et notch. Jeg er ligeglad. Vi havde et notch. Har du seriøst en notch? Jeg havde et notch. Shukam. Okay, jeg ved, at hjælperen kigger på mig. Hvorfor det? Hvor er han til? Jeg er i gang med at fight mod ham op i spawn. Og nu går mit gap lige om lidt ud. Han har et notch. Hvad hedder den hjælper? Det der et skylde, halløjsa. Okay. Godt, vi fik personen godt nok. Og det lignede overhovedet ikke hack det der. Det ville alle kunne. HP. Hvor mange HP du har? 3. Mit gap det gik godt nok. Han havde sharp V. 1000 tak. Cosmis, tag lige dit hack af. Ja. Yeah. Jeg har ikke hack, jeg er bare bedre end dig. Som vi ser så samlet lidt sharp V-sværp. Det er jo bare pisse lækkert. Armor, det der kost. Hvordan var det du fik det til at virke? Du sagde noget med armor, det kunne brygge lidt at være sådan lidt hurtigt. Sådan noget, der hedder armor proger. Hvor ligger det henne, ved du det? Kan du huske det? Nej. Jeg siger bare, guys, vi skal ikke dø til hjælperen nu. Vi skal ikke dø til hjælperen. Ja. Armor proger, det ligger i combat, og det er den anden sidste ved A. Godt, han har 1 HP, super. Kost, må jeg få min sharp V-svær, eller beholder du det? Bare kom herned. Godt. Jeg vil sige, Kost, du får besøg igen nu, men jeg er her. Var det her ord, nu har jeg 2 sharp V. Kost, hjælp mig, så flækker... Okay. Prøv at se, uden hack, der flækker vi om næsten. Okay, jeg kan godt se, at vi bare tager noget auto-armor på her, fordi det tager noget tid. Wow! Ja, jeg døde godt nok, fordi der kom ind og hjalp ham. Kost, er du klar til at få besøg nu? Som I kan se, så har vi også teleport-hack. Og det er bare beautiful. Kost. Beautiful. Kost, der er en efter mig. Kan du lige hjælpe her? Kost. Hvordan går det? Bare slå lidt hårdt. Nej, jeg slår dig lige nu. Godt mærke, jeg ved det. Okay, hack af. Jeg har et sharp EV og et sharp V på mig. Og hvis du spørger mig, så tror jeg meget gerne, at vi får 2... Koster lidt. Drenge, det her bliver ikke den længste video, fordi mig, Sif og ham, jeg har... Vi skal spille HC, så det bliver jo med shit. Og jeg kommer nok til at lave... Måske optage det, jeg ved det ikke. Måske... Lave et lille HC highlight. Ja. Okay, ham her er jeg ikke bange for at hacke mod, fordi han er ikke noget rank henne. Til hvad? Nej. Som I kan se, som nogle af jer vil nok sige, det er mega nederen, at jeg hacker. Men det må jeg lære at leve med. Ej, det er så synd. Bus mig. Fløj du lige over så? Nej, jeg teleporter lidt. Fuck, kan det overgå. Så laver vi lige team time med ham. Skal vi team? Okay, jeg har både IV og sharp V-sværd. Ja, det har jeg også, det der syge
hack der. Og det skal jeg lige lægge op her. Jeg tror bare, vi får en lille smule besøg nu. Vil du ikke lige sige hej? Jeg har ikke lige tid. Det er jeg sådan set heller ikke. Sådan der. Så. Jeg har sygt mange sharpiesvær. Det har jeg på en måde ikke. Hvorfor har du også? Men jeg har bukser i ved og sådan lidt. Det er jo bare... Ja, det har jeg da også. Så. Ja, sådan der. Jeg tænker lige, at vi flækker lidt mere, fordi vi vil jo helst ikke have band, sådan, så vi kan optage endnu mere herindefra. Men jeg tænker, jeg skal lave lidt legit mod ham. Han skyder mig lige kort. Hvad gør vi ved dem, der skyder mig? Og dig. I hvert fald ikke slå mig med det der. Ja, 10. Jeg vil godt have det jump med notch. Ja, her tidligere, der fandt jeg en. Han troede ikke lidt på, hvad jeg sagde. Der mente han, du søger på 1 million. Ja. Han fik ikke. Så. Jamen, jeg hacker også selv, så det er lidt svært, det der. Han døde. Hvorfor har jeg ikke fået Batman? Det er jeg tænker godt, jeg tænker lidt. Du er nu i level 4. Okay, super. Fed. Jeg tænker lige, jeg vil lige flække dem endnu en gang begge to, og så tror jeg bare, vi afslutter videoen, fordi vi skal jo huske lige, vi skal ind og spille noget UFC. Hold kæft, hvor det bliver hyggeligt. Jeg tror, jeg hjælper en spectator. Nej, det gør han ikke. Og for satan. Han døde. Ja, undskyld mit. Hacker bare. Hvad vil du, Raske? Skal du dø? Er det der? Hvad? Så. Okay. Hyg dig selv. Wow, så du bare sådan et svin, bare efterlade mig. Ja. Fuck, der bliver mange kills at tage af her. Og der var en. Det gjorde lidt ondt, det der. Motherfucking fucker. Kors. Gaps i sigte. Godt. Jeg siger det bare. Hjælperen den ene, han har. Der var en, der fik mit besøg. Hvem så er dit skide navn og dit pik? Lort. Okay. Jeg siger det bare, guys. Jeg tager lige endnu et kit, ikke også? Mit kit her med et notch på. Fordi vi skal altid ned og have de der gaps der. Ej, men det kunne være lækkert. Og så vil jeg gerne klage lidt over, at han ikke får mute. Jeg hækker jo ikke. Altså, hvad brokker han så over? Hvad ved? Okay, der var så lige dobbelt mute derom bare. En mærkelig årsag. Godt. Hvor er du henne? Jeg står på spawn, fordi vi skal til at slå af, tænker. Ja, men kan du ikke lige komme ned og hjælpe her, please? Så tager vi lige til sidste gang. Jo, jeg tager dem lige umgivet. Godt, vi tager dem ned. Kost. Ja. Jeg skal ikke dø. Ja, farvel. Ja. Nå. Så lad os... Okay, jeg blev kicket for at stoppe hack. Nå. Men jeg vil sige... Tusind tak for at gøre med. Nemlig. Husk at smide en comment, hvis I vil se mere. Smid et like, hvis I godt kunne lide, vi hackede. Og smid lige et abonnent, hvis I godt kunne lide, vi ikke blev bandet. Ja. Det synes jeg er meget behageligt. Ja, så vi vil sige tusind tak, fordi I så med. Og så må I have det rigtig godt.